Hej, jeg hedder Bella, og jeg er 17 år gammel. Jeg kommer fra Brasilien, og jeg er udvekslingsstudent gennem Rotary her i Danmark. Jeg bor i København, og her i Danmark så går jeg på gymnasie her, som jeg har mødt virkelig mange mennesker, og vi er blevet venner. Jeg også har boet hos 3 forskellige familier, som var helt vildt vigtigt for mig, fordi jeg kunne se med andre øjne, hvordan det var at bo her i Danmark. Og det var bare et fedt år af mit liv, som jeg har brugt til at kende en ny kultur og bare være glad for livet. Også en ting, der er mærkeligt ved Danmark, det er nok mad. Man skal blive vant til det. Nu kan jeg lide det, men det var virkelig svært i de første 2 måneder, jeg var her. Fordi danskerne har en obsession med lakrids, som jeg kan ikke rigtig forstå, og jeg kan ikke lide lakrids, fordi det smager virkelig dårligt. Undskyld. Men det er en ting, man skal smage på, og det er vigtigt til deres kultur, og det respekterer jeg selvfølgelig. Også en anden ting, der er, at vi spiser virkelig meget rugbrød og kartofler her i Danmark. Det var lidt svært til mig til først, men nu elsker jeg det, og jeg kommer til at savne det virkelig meget. Der er ikke så meget kød her, vi spiser, men og jeg elsker kød, så det var en lidt svær ting til mig. Men man skal bare blive vant til det, og nu er jeg det der mad, jeg spiser i min hverdag, så kommer jeg til at savne det. Ikke lakrids, men det hele andet.